skibsdæk, laks med hummerkrem. De Geer? Oh, hello. Yeah, 8 million, right? They agreed? Super. Yeah, just train for the money then. No problem. Call me back when the deal is closed, okay? Thank you. You didn't buy it? Damn, man. What's wrong with you? Waste the money. Die! Gert Juncker død. Mange milliardær. Politiet på bar bund. Jo, kommissær. Ja, det er mig, François. Jeg vil bare lade dig vide, at jeg har fået beskeden. Ja, jeg er på sagen. Goddag. Goddag. Du er sjovt. Glad for, at du har tid til at møde mig. Selvfølgelig. Var det en idé at invitere mig indenfor? Jo, kom indenfor. Skal ikke der en kop kaffe? Nej, tak. Jeg har lige fået. Jeg har et par spørgsmål til den. Ja, selvfølgelig. Hvor var du lørdag kl. 8? Lørdag kl. 8. Jeg var inde på kontoret og arbejdede på den nye forretningsplan, som jeg skal præsentere på onsdag. Hvordan vil du beskrive forholdet mellem dig og de forældre? Mit forhold til min mor har altid været rigtig godt. Hun har været der til fodboldkampe, hvis jeg har haft kæresteproblemer, noget som helst andet. Hun har altid været der for mig. Min far, det er en lidt anden historie. Han har aldrig rigtig været der. Aldrig. Han har brugt meget tid på kontoret, kun tænkt på sine penge og sit firma. Og det har jeg aldrig rigtig haft godt med det. Han har misset fodboldkampe og så videre. Så mit forhold til min far var ikke særlig godt. Ryger de? Nej, det er min mors. Hun efterlader dem alle steder. Nå, men det var alt, hvad jeg skulle bruge. Var det det hele? Yes, tak for hjælpen. Tak for det. Tak. Jeg besluttede mig for at opsøge Mira, Gert Junkers kone.
Jeg havde mange spørgsmål, som jeg måtte have besvaret. Det første, jeg lagde mærke til, var, at hun ingen ring havde. De var jo gift, som hun jo selv havde sagt. Hun befandt sig også ude ved vandet, samme dag, som hendes mand døde. Mia var den oplagte mistænkt til mordet. Hun ville have de rette motiver. Efter hendes mands død, ville hun arve alle pengene. Hun måtte have et had til hendes mand. Han havde svigtet sønnen og havde knap nok tid til familien. Det måtte være hende. Men vent nu lidt. Hun røg jo blå kings. Jeg tror, vi var færdige. Har du flere spørgsmål, eller hvad? Vi er langt fra færdige. Din mor var den første mistænkt, men hun virkede for oplagt. Der var ingen konkrete beviser, der pegede på, at det kunne være hende. Hun fortalte endda jo selv, at hun var ude ved vandet. Hvorfor ville hun overhovedet sætte sig i en mistænkt position? Hun havde jo intet at skjule. Tidligere på dagen besøgte jeg John Christensen, som var din fars højre hånd. Han havde mistet alt grundet din far. Han var nu reduceret til en hjemløs dranker, forladt og alene. Han havde de rette motiver, en klar morder. Men jeg fandt ud af, at det ikke kunne være ham. Du havde jo lovet for mig. De mor røg ikke blå på mad, men blå kings. Det er slut nu. Ja, hej, kommissær. Ja, det er mig, François. Ja, han kan afhentes på Nørreport. Yes, det var der så let.